Mogens Jensen er indlagt i isolation på et af Region Hovedstadens hospitaler, da der er fare for, at han kan smitte andre patienter på hospitalet. Derfor er han i isolation. Noget han er mere end vant til. Faktisk vil han sige, at der er flere fordele end begrænsninger i, at han ikke må forlade stuen. Det er mange år siden, jeg har prøvet andet. Siden 2013 i februar har jeg hver gang, jeg var indlagt, været i isolation. Og jeg tror nok, jeg vil foretrække det. Jeg kan godt huske i starten, at jeg følte mig lidt stemplet. Og jeg spurgte jo alle, jeg kunne komme til at spørge, hvad det egentlig var for en sygdom. Og hvis jeg nu ikke bare sygdom, men rent faktisk også havde en symptomer og så videre. Hvad var det så for symptomer? Det har aldrig rigtig fået nogen klare svar på, udover at det vigtigste er, at jeg ikke smitter folk, som har det meget, meget dårligt, altså som er meget svage. Og at det er problemet på et hospital naturligvis, at der er jo nogen, der har det dårligere, end jeg har det. Fordi jeg har det jo ellers meget godt. Mogens Jensen har hver anden dag besøg af sin hustru, som sørger for, at han har rigeligt læsestof fra det lokale bibliotek. Og for Mogens Jensen er det nok kimen til, at han kan overleve i isolation. Der er ikke nogen, der snorker ud over mig selv. Det har jeg fået at vide her til morgen. Jeg snorker om natten. Men altså, der er ikke andre, der snorker herinde om natten. Altså, jeg synes, det er lettest at finde på gode ting eller positive ting ved det. Men grunden til, at jeg er isoleret, er selvfølgelig, at jeg har et eller andet. Det er sådan ESBL-bakterie, som gør, at jeg ikke bare kan gå ud. For eksempel gå ud og hente et eller andet, jeg kunne tænke mig, eller gå ud og snakke med nogen på en anden stue. Mogens Jensen kan få besøg af stort set alle, og de skal ikke tage specielle hensyn, andet end god håndhygiejne. Men Mogens er meget opmærksom på, at han ikke vil smitte andre, når de kommer på besøg. Derfor har han selv taget ekstra forholdsregler. De besøg, jeg får, også gamle venner, kommer bare, sidder. Jeg siger, de skal ikke give mig hånd, og de skal ikke give mig kram og sådan noget. Så de sidder, og vi snakker, og de går igen. Husker at spritte hænder. Det lægger de vi alle sammen vægt på. Så i den forstand er der ikke nogen grænser eller barriere. Når man nu er erfaren isolationspatient, hvordan forbereder man sig så til isolation? Radio plus forlængerledning. Du kan se, jeg har en lang ledning med, for jeg ved, hvordan det er. Så jeg kan komme til at høre radio, og så tager jeg et par bøger med. Det er jo egentlig det, jeg forbereder mest. Skal man forberede sig mentalt på at... Jeg skal ikke, synes jeg. I hvert fald ikke på at komme i enestue. Overhovedet ikke. Der er dog et men, og mændet er, at personalet har alt for travlt på hospitalet. Nej, personalet, som er enormt flinke og rare og venlige osv., men der er for få af dem. Og det vil sige, at hvis jeg skal have fat i nogen, så kan der godt gå kvarter, før der kommer nogen. Jeg har tre poser på maven i øjeblikket, og samtidig skal den ene pludselig skiftes. Og det kan blive noget griseri, hvis der ikke er andre. Sådan lynhurtigt. Det er vel det værste, Monique. Men uden hustruen ville det være svært for Mogens Jensen at klare det hele. Hun er god. Og det er jo hende, som laver alle de der sygeplejerske ting derhjemme, når jeg er derhjemme. Hun er ubetalelig. Uden hende, så var der vist ikke nogen mig.